Tager man et kig på den moderne landbrugsindustri, ser man en stadigt stigende integration af teknologi for at øge produktiviteten og effektiviteten. En af de mest revolutionerende teknologier er droner eller flyvende robotter. Droner har fundet stor anvendelse i landbrugssektoren, hvor de hjælper med at forbedre overvågning, indsatsstyring og opnå bedre afgrødeydelser. Denne artikel vil guide dig gennem processen med at samle en drone med landbrugsbeskyttelse. Før du starter, er det vigtigt at have alle de nødvendige komponenter til rådighed. Her er en liste over, hvad du har brug for. Ramme: vælg en robust og letvægtsramme, der kan modstå det barske landbrugsmiljø. Motorer: vælg motorer med tilstrækkelig kraft til at løfte dronen sammen med eventuelle beskyttelsesanordninger. Propeller: vælg størrelsen og materialet af propellerne omhyggeligt for at sikre optimal effektivitet og holdbarhed. Flyvekontrolenhed: en moderne og pålidelig flyvekontrolenhed er afgørende for at opnå stabilitet og nøjagtighed under flyvning. Batteri: vælg et batteri med tilstrækkelig kapacitet til at opretholde længere flyvetid og bære alle nødvendige belastninger. Kamera: monter et kamera til overvågning og analyse af afgrøderne. Vælg et kamera med høj opløsning og avancerede billedbehandlingsfunktioner. Beskyttelsesanordninger: tilføj beskyttelsesanordninger, såsom en beskyttende ramme eller kollisionssensorer, for at undgå skader på dronen. Nu hvor du har alle komponenterne, kan du begynde at samle din drone. Trin 1. Montering af rammen. Begynd med at samle rammen ved at følge producentens instruktioner. Sørg for at stramme alle skruer og beslag ordentligt for at sikre en stabil og holdbar struktur. Trin 2. Installation af motorer og propeller. Monter motorerne på rammen og fastgør propellerne til motorakslerne. Sørg for, at propellerne er korrekt rettet og stram fastgørelsen godt til. Trin 3. Tilslutning af flyvekontrolenheden. Tilslut flyvekontrolenheden til rammen og tilslut de rette kabler. Sørg for at følge producentens anvisninger for korrekt tilslutning og konfiguration. Trin 4. Monter batteriet. Fastgør batteriet sikkert til rammen ved hjælp af klæbende tape eller beslag. Sørg for, at det er korrekt balanceret og holdes sikkert på plads under flyvning. Trin 5. Tilføjelse af beskyttelsesanordninger. Installer de valgte beskyttelsesanordninger, såsom en beskyttende ramme eller kollisionssensorer, for at beskytte dronen mod potentiel skade under flyvning. Trin 6. Installation af kamera. Monter kameraet på dronen og sørg for, at det er korrekt fokuseret og sikret. Tilslut kameraet til flyvekontrolenheden, så du kan overføre og analysere billederne i realtid. Nu hvor din drone er samlet, er det vigtigt at teste og kalibrere den, før du tager den i brug. Sørg for at følge producentens anbefalinger og gennemgå regler og bestemmelser for droneflyvning i landbrugsområdet. At samle en drone med landbrugsbeskyttelse kræver nøjagtighed, tålmodighed og omhyggelighed. Ved at følge disse trin og være opmærksom på sikkerhed og lovgivning kan du nyde godt af alle fordelene ved denne.